Hej, det er Bella, og velkommen til min første video, jeg prøver at optage selv. Nu har jeg fået installeret de programmer, jeg skal bruge til at få optaget, og jeg spiller herinde på Freakyvillens server, og vi skal spille, eller jeg skal spille et spil, der hedder Murder Mystery. Det handler om, at som I kan se, eller lige om lidt kan se, nede i bunden, så får man nogle chancer lige her. Står der murder chance, det er hvor mange chancer, hvor mange procent chance jeg har for at blive morder. Og så bagefter detektiv chance, det er hvor mange procent chance jeg har for at blive detektiv. Og så blev jeg innocent, det vil sige, jeg blev ikke noget som helst. Nu skal jeg bare finde 10 stykker guld, så får jeg nemlig en bue. Og så kan vi skyde morderen. Når jeg har fået den der bue, så kan jeg skyde morderen, så får man en pil og en bue. Så skal man have 10 guld mere, for at man kan, hvad det nu hedder, få en bue og dræbe morderen, eller noget i den stil. Jeg forvirrer mig selv. Det gør jeg tit. Som vi kan se, så hvis vi kigger på folk, og så hører vi sådan en nogle gange. Det er når morderen dræber en. Når man bliver morder, får man et svær. Og så kommer der en rød skrift op på en skærm, hvor der står "You are murder." Og så "Go find and kill all innocents." Og så når man har gjort det, har man vundet. Men som I kan se, så er der også tid herover. Når den er løbet ud, så har morderen tabt, og innocents har vundet. Detektiven for ham handler det om at finde og dræbe morderen. Der er så "Goal, find and kill the murder." Men det er så på engelsk. Jeg spiller nemlig på engelsk og ikke på dansk. Se, så fik jeg en bue, fordi jeg havde samlet 10 stykker guld. Så kan vi stille os op og prøve at finde morderen. Når jeg får 10 stykker guld mere, så får jeg en pil mere. Efterhånden der kender jeg det her map ret godt, så jeg kender et par forskellige gemmesteder. For eksempel herop, så kan man gå herop. Der er morderen! Det er ham der. Jeg er så dårlig til at ramme. Jeg tager ikke prøve. Jeg er lidt en tøs pige. Det må jeg undskylde alle jer, der ser med. Nej, så skal jeg samle 10 stykker guld mere. Nu må jeg flygte. Vel. Yay, der er en, der dræbte morderen. Jeg tror, det var detektiven. Så kan vi tage et spil mere. Som I kunne se, stod der "You win" her på skærmen. Så nu gik vores detektiv chance 1% ned, men det gør ikke noget. Det er sjovt uanset hvad. Okay. "You are innocent. Goal, stay alive long as possible." Det er i hvert fald, hvad der står på engelsk. Jeg ved ikke, hvad der står på dansk, fordi det har jeg ikke set. Jeg har spillet det her et par gange, så jeg kender det her ret godt. Jeg ved for eksempel, at i en af de rum, der er sådan ret tæt på mig lige nu, måske over i den her side, så er der et lille gemmested, som I kan se. Lige her. Prøv at se. Hun kender den også. Den går nemlig ind til rummet ved siden af. Så kan man gå herover, og så kan man sådan holde øje lidt i forhold til, hvad de andre gør. Det var bare lige en af de gemmesteder, der er. Og så for eksempel, så ligesom ham der gør, så kan man gemme sig derinde. Yay, vi vandt igen. Så lige om lidt, så får vi et nyt spil. Ups. Hvad sker der? Hvad? Nå, sådan der. 6 og 5. Så steg vores morderchance med 2.
Lad os se, om vi overhovedet bliver noget innocent igen. Lige meget. Her skal vi bruge 2 stykker guld her. Så tænder der ild i de der dispensers, eller hoppers hedder det. Hopper. Og så er der 2 main til deroppe. Ovenpå, ovenover det, hvor man også skal bruge 2 stykker guld. Fordi at når man har alle 4 stykker guld, står der, let's open a secret passage. Okay, lad os så på, så kan vi se, hvordan det ser ud, når en bliver åben. Når man sætter ild til en. Okay, så prøv at se, nu kan vi gøre det de 2 steder her. Yay, så vandt vi. Se, a secret passage has opened. Eller, jeg er ikke særlig god til engelsk, så. Men jeg kan huske det meste. Prøv at se. Så kommer vi herop, som jeg viste jer før. Okay, så tager vi et spil mere. Indtil videre har det været nogle ret dårlige mordere. Undskyld, hvis nogen af jer var mordere. Men så tager vi et spil mere. Lad os se, om jeg får lov til at være morder denne gang. Nej. Jeg fik heller ikke lov til at være detektiv. Men nede i bunden, når at morderen er død, eller alle er døde, så står der, hvem der var morder, og hvem der var detektiv. Og så hvis det ikke var detektiv, der dræbte morderen, så står der hero, og så hvem der var, der dræbte morderen. Nu går vi op ovenpå. Heroppe er der en trapdoor. Hvis man hiver i det her håndtag, jeg kan illustrere, prøv at se, hvad der sker. Det der. Ups. Undskyld. Så sker det der. Det var ikke meningen. Lige meget. Lad os gå op og se, om buen er deroppe. Jeg tror, den er nedenunder et eller andet sted. Så blev detektiven dræbt, og detektiven har også en bue. Og den bue har detektiven så mange pile, som detektiven har brug for til at dræbe morderen. Så er der en player, der har taget buen. Og nu der, det er blevet til en ny detektiv. Og så blev den spiller dræbt igen. Så, nu har jeg også en bue. Vi ved, at det ikke er nogen af de 2, der er inde i det her rum. Fordi vi har set på dem imens. Der har været nogen, der er blevet dræbt. Jeg ved, det ikke er hende der, eller ham der. Der, nu ved jeg, hvem det er. Nej. Nu ved vi, hvem morderen er. Blurp. Morderen kan også kaste sin kniv, så vi bliver nødt til at passe lidt ekstra på. Så, ligesom jeg sagde før. Blurp. Okay. Forresten, hvordan har jeres dag været? Jeg der ser med i dag. Aktiv ting. Hvis I ikke ved, hvem jeg er, så er jeg ham, der ejer kanalen. Altså min far. Så er jeg hans datter. Altså, ja. Det giver god mening, at jeg er min fars datter. Nå. Hvorfor er jeg ret underlig? Det giver ingen mening. Ja, så står vi her. Det her er ligesom et spawnsted, imens der venter på, at der kommer flere player ind, så står man der. Og her, hvis I så det tidligere, så gik jeg ind af et hemmeligt sted. Jeg ved, at et eller andet sted er der også et sted, hvor man kan gå ind og så gå op en trappe op ovenpå. Om bag den der. Okay.
Det var lidt mange player, der blev dræbt på en gang. Jeg tror nok, enten så var det 4, eller også var det 3, der blev dræbt der. Duk, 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 duk. Okay, det her, det ligner sådan en konge eller sådan noget, den stil. Sværmse. Okay, så hopper vi ned igen. Ja, så går vi lidt rundt her. I dag bliver det her afsnit ikke særlig langt, men det er stadig et stort skridt. For mig i hvert fald. Jeg har fået lov til at opdage mit første afsnit. Det er så dejligt. Kan I huske den der trapdoor? Det er den, vi går op til nu. Så er vi her. Så kan man gå herind. Og her. Der er en masse forskellige stier, som fyrer rundt. Ja. Det er der jo altid. Der er altid en masse forskellige stier, der fører rundt. Nej, lad være med at dræbe mig, morter. Det er her. Prøv at se. Så kom lige min parkour-skills i gang. Ej, jeg laver sjov. No! Det var så ham der var morter. Lad os tage et spil igen. Som I kunne se herovre. Der står, you did the murder kill you. Det står der for eksempel. Og så får man 15 point, hver gang man samler noget guld op. Prøv at se. 15 point pick up gold. Det er grunden til, at man har fået de der point. Der var nogen, der døde før morderen overhovedet fik sit spær. Det var lidt underligt. Men det kan være, det var fordi, de hoppede ud. Eller døde der i trapdoren. Jeg ved, hvad morderen er. Løb! Jeg så hende. Okay, den forkerte vej, du. Hvis du vil overleve, så er det den forkerte vej, du går. Var det ikke? Det var et eller andet. Jeg er tæt på der, hvor jeg kunne gå op og bag ved morderen. Var det ikke her? Nej, det førte ned. 2 guld mere. Så kan jeg dræbe morderen. Jeg mangler kun et stykke guld. Undskyld. Undskyld, hvis det var lidt højt. Ja, yeah, bøv. Okay, det var vist. Okay, der dog der så lige mere. Hej. Jeg skal op og prøve at finde morderen. Jeg tror, hun er heroppe. Okay, hej. Det var en pige, ved jeg. Jeg ved, at det var en pige, men det er også det eneste, jeg kan huske. Og at hun havde noget brunt hår, kan jeg også huske. Yay! Godt gået. GG står for good game. Der er nogen, der skrev til mig lidt længere op. Så får vi det samme map igen. Det er lidt underligt. Gå væk, El. Gå væk. Så, nu begynder vi igen. Jeg blev morder. Det var det, det røde skrift, der kom op på min skærm, betød. Det var, som jeg sagde, der stod... Jeg kom til at hoppe direkte ned i det her hul. Øv! Der var jeg lidt for overmodig.
og der var hele 10 tilbage. Hvorfor gjorde jeg det? Nu har jeg kun 1% chance for at være morder. Ej, hvor er jeg underlig. Nu skal jeg se dig bedre om, Bella. Det er nemt at være efterklog. Innocent. Hvornår kan jeg så blive detektiv? Helt ærligt, jeg havde 10% chance. Nogle gange er det som om, at chancerne ikke tæller. Man kan have... På et tidspunkt havde jeg sådan cirka 19% chance for at blive en morder, og jeg blev det ikke. Det giver ingen mening. Sådan nogle ting giver nogle gange ikke mening. Ikke meget. Lad os fokusere på spillet. Hvis... Når det her spiller... Jeg tror lige, vi går ud. For nu er klokken også ved at være mange, og jeg skal til at stoppe. Vi ses alle sammen. Vent. Vi ses alle sammen. Pas godt på jer selv. Hej hej.